Med babytegnsprog åbner der sig en ny verden i forholdet mellem dig og dit barn. Ja, der er en hest. Det er rigtigt. Der er en hest. Ved hjælp af DVD'en Babytegnsprog kan du give dit barn en unik mulighed for at kommunikere med sin omverden, før det lærer at tale på normal vis. Ja, der er en hund. Hvad er det? Prøv at se, Julia. Julia? Prøv at se, det er en fugl. Det er kyllinger. Det lille barn kan fortælle, hvad det ønsker, hvad det oplever og hvad det tænker. Er det fuglene? Kan du se dem derude? Ja, der er fugle ude på søen. Det at kommunikere og blive forstået mindsker barnets frustrationer og øger samhørigheden mellem dig og dit barn. Kan vi se, om vi kan finde? Prøv at se her. Der var den. Hvad er det? Det er hunden, ja. Instruktøren i babytegnsprog, Line Fagerholt, er pioner inden for udviklingen af babytegnsprog i Danmark, og igennem flere år har hun undervist og holdt kurser i babytegnsprog. En sommerfugl. Hun er uddannet lærer og har siden 1998 arbejdet med døve og hørehæmmede børn. Fra sine døve kolleger vidste Line Fagerholt, at det var muligt at anvende tegnsprog til at kommunikere med et normalt hørende barn, længe før barnet lærte at tale. Så, Julia? Vil du have mere? Mere at drikke? Vil du have mere at drikke? Line Fagerholts babytegnsprog tager sit udgangspunkt i det danske tegnsprogssystem, men tegnene er tilpasset, så de ligger inden for rammerne af de små børns motoriske færdigheder. Line Fagerholts datter, Julia, er 14 måneder gammel, allerede en habil bruger af babytegnsprog. DVD'en Babytegnsprog er din guide til bedre kommunikation med dit barn.